Søren, han er galvaniseret indvendigt. Han bliver hverken træt eller sulten, eller... Tror du, hvad skal der ske nu? Skal vi fandme have noget mad? Skal vi have noget mad? Så siger Søren, at vi fandme skal have noget mad. Så hvis bare vi må finde det, så bare køre ud til det. Jeg er rimelig sikker på, at det ligger der. Vi skal nok bare køre det ud. Er det en god udsigt, du har? Det ser helt anderledes ud, ikke? Smålen ligger jo på lufthavnen, kan man sige. Ja, men den vej er det pænt. Det er nok det er helt andet landskab. Er det ikke Danmark? Og solskin. Det var lige det, vi bad om. Se, så bare det, der fylder sig. Gider slet ikke det. Nå, tak for det.